Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, events og fester. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. For at finde ud af, hvordan Hirtshals er opstået og har udviklet sig, har vi været på besøg hos Lokalhistorisk Arkiv, som er i besiddelse af mange film, lange såvel som korte. Vi har udvalgt en hel del af disse mange lokalhistoriske film og vil bringe dem her på kanalen hver søndag kl. 19.00 og med genudsendelse den følgende tirsdag kl. 19.00. Hver gang mellem 30 og 60 minutter. Dette kan kun lade sig gøre ved, at tre ting er gået op i en højere enhed. Lokalhistorisk arkiv stiller filmene til rådighed, hvor lokale fotograf Per Gunnar Christensen sørger for optagelser, redigering og meget andet. Og Hjørring Antenneselskab HAS distribuerer filmene her på kanalen til deres mange medlemmer. Selvom det er Hirtshals by, der fejrer 100 års jubilæum, vil mange af filmene naturligvis indeholde optagelser fra den havn, som byen er opstået sammen med. Hvad ellers? Dagens film varer ca. 22 minutter. Det er en optagelse fra 1985, hvor tidligere fiskeskipper og museumsleder Hugo Nielsen har en samtale med tidligere leder af Hirtshals redningsstation, Jørgen Heilesen. Vi skal høre om, hvordan redningsvæsenet fungerede i besættelsesårene 1940-1945. Det er Allan Hjort Rasmussen, der har filmet, og filmen er produceret af Hirtshals Museum og Nordsømuseet i 1985 for Hirtshals Lokal TV. God fornøjelse. Hvornår blev du ansat i redningsvæsenet, Jørgen? Jeg blev ansat i redningsvæsenet til oktober 39. Det var altså et halvt år før besættelsen. Og det var meget ikke særlig. Jeg var ikke særlig hjemmevendt med redningsvæsenet, så dengang tyskerne de kom. Men den første tid, der mærkede vi jo ikke særlig meget til. Tyskerne var altså for andre redningsvæsen, i hvert fald alting det foregik normalt. Vi fik lov til at gå over strandvagter, som vi har gjort hit her, og redningsbåden der kunne sejle ud ind i havnen, sådan som vi plejer at gøre. Men det var ikke så fald længe. Før så begyndte vi at mærke, sådan at tyskerne de var her. Når vi skulle gå strandvagt, det går vi hver vinter, og fra september til maj. Så var tyskerne også på stranden, og der skete det, at de lavede minispærringen op ved fyret. Og hvis vi nok for eksempel skulle, når vi skulle vest på det, så skulle vi igennem den minispærring. Og så havde vi den aftale med tyskerne, at de skulle lede os igennem minespærringen. Og det gik så sådan set også godt nok. I reglen kunne vi jo nok komme igennem, men når så kom sgu tilbage igen, så måske kom nogle andre folk. Så kunne de ikke begribe, hvad det var for nogle mennesker, der kom. Så nu er vi jo sådan en blå lys, der var inde i metalhylster, som vi gik med på nakken. Det kunne godt ligne sådan lidt til landet våben. Og de mistroede os for, at vi var englænder hver gang. Og vi, godt nok har vi fået sådan lidt afsvæs ved tyskerne. Men det respekterer de ikke rigtigt. For de var jo nok vant til, at der, alle mennesker, eller alle dem, der ikke har så forfærdeligt rent med i posen, og ligesådan til englænderne, hvis de kommer til, så fik de et falsk pas. Falsk afsvæs. De tror nok, det var falsk, selvom også vi viste herfrem, de studerer på dem og ryster på hovedet. Men i reglen, så fik vi godt nok lov til at gå. Det gjorde vi. Men
så var det der var gården halvanden års tid. En gang vi gik øst fra stranden her, Møller Remmen og mig, vi gik sammen. Og da vi så at komme ned på den anden side af Kjul Å, så kunne vi se, at der var nogen, der gik med en lommelampe et stykke hen på stranden. Og så tænkte vi, at det er nok ugebivagten, for dem mødte vi samtidig, når vi var så langt, som vi skulle. Så skulle det passe, så skulle de også være der. Så vi lyste med vores lommelygt, for at de kunne se os. Men det skulle vi nok ikke have gjort, for så kunne vi se det. Så gik de til hver sin side, og så nærmede de sig os. Og så vi kom helt hen til hinanden, så opdagede vi, det var et par tyske soldater. Og de sigtede på os med det gevær, og de troede altså, at vi var englænder. Der var kommet i dag? Ja. De troede de helt sikkert, at vi var landet der på stranden, og vi var englænder, og de ville have set, hvad det var for noget vi havde i de her metalhylster, vi gik med. De troede, det var noget våben eller noget. Men endelig, efter en meget lang parlamentering med dem, og vi prøvede på at forklare dem, at vi havde tysk afsvæser, men de ville ingenting tro på. Og det endte med, at vi skulle have været med dem op ved den øverstbefalende der inden for 9. batteri. Men alligevel, når vi havde snakket lidt med, så fik vi lige lov til at gå. Og vi gik hjem. Og det er klart, det måtte vi så indberette over for opsynsmanden her, at sådan der var det sket med os. Så sagde han, jamen Ole, han prøvede at snakke med den øverstbefalende havnekaptajnen. For det kunne endnu tjene med, at vi skulle blive skudt på den måde. Og resultatet af det blev altså, at strandvagten blev inddraget. Tyskerne de ville selv gå vagt, for de kunne ikke kende forskel af, om det var en tysk spion, der kom, eller det var en strandvagt. Så vi fik altså ikke lov til at gå mere. Nu blev der også temmelig meget velfart på stranden lige i starten af krig. For der fik vi jo det, vi gammel der var kaldt en lykkelig stranding. Der fik I jo en stor stranding der i 28. marts 1940, da Josef Berndorf der strandede. Ja, der strandede den 28. marts, det er rigtig nok. Og der var 15 mand, der var, og der var vi ude hent med rindsbåden. Og de smed en hel masse sinders og koks i land, som drev ind på, de smed i vandet, som drev ind på stranden. Og det er da rigtigt, at der var mange, der gik der for at samle de her koks og sendes op. Men det hørte jo derop, og det var ikke så længe, end det blev forbudt at gå derhen. Og tyskerne, de forbød sig i det hele taget at gå på stranden. Der var ingen andre, der måtte gå på stranden, i hvert fald ikke efter mørkets frembrud. Nej, for det jeg siger, det var hvad de kaldte den lykkelige stranden, for der var der nok måneder, der bliver brændsel til. Ja, det var der. Det var jo også sådan, at kutteren sagde jo igen og lade på siden af strandingen, og så skovlede de koksen lige ned på dækken. Vi var der nede, kan jeg huske, og fik en god last sinds. Men det var jo ikke sådan en dramatisk stranding. Nej, det var der ikke. Det var der ikke. Men det fik jo også noget betydning for, at fyren blev slukket. Ja, det var det, der var det ulykkelige ved det. Og havnen der blev spærret. Om dagen, så gik det hele godt nok, men når det var, så snart det blev, solen der gik ned, så lukkede tyskerne jo havnen med en svær jernkæde. Og så kunne man sejle ud ind, og så for at vi kunne få lov at sejle ud om aftenen, så skulle vi først sende tyskerne have lov til at få den spærren fjernet. Og så skulle der lukkes igen, så snart vi var uden for havnen. Så når vi kunne komme tilbage, så skulle vi lige vente på at få lukket op igen. Og så var der jo det at sige til, at vi måtte ingen løsbrug. Og det var ikke let at få i forbindelse med dem, så det var mange gange længe, end de fandt ud af, hvad vi var for nogen, og hvad det drejede sig om, når vi skulle ind igen. Det var samtidig, vi kunne høre om morgenen, at Regensborg havde været uden natten, men det var Jansson, der tysk nu. Var det tyskeren, der sendte jer ud? Ja, der umiddelbart efter, at vagten der var blevet indstillet, der skete der jo det, at der var en tysk flyvemaskine, der faldt ned
uden for fyret herop. Og opdelsmanden, han har fået besked på, at redningsbåden, den skulle ikke gå ud, medmindre den fik ordet til det af den tyske værnemagt. Så opdelsmanden, som dengang var aktionsmester Niels Jensen, havde beholdt sig i ro, for selvom også havde jeg godt nok fået det ud, den her maskine var faldet ned. Men det var ikke noget, der sorterede under ham. Sådan mente han da. Han sammenkaldte godt nok mandskabet, men vi skulle ikke gå ud, for når ingen ordre han har fået af værnemagten, så var det bare med at blive ind. Og ydermere så havde tyskerne sådan en slags redningsbåd, der lå her i havnen. Og den var beregnet til at skulle, det var sådan en hurtig båd, og den var beregnet til at skulle gå ud, når der skete noget. Du vil sagtens med de tyske flyvemaskiner, det var nok det, man tænkte på. Og i det her tilfælde, så ville opdelsmanden have ikke sendt redningsbåd nu, for han sagde, at de har det egen båd, jeg skal gå ud med. Det gjorde de også. Og de sagde også ud, og men da der var gået et stykke tid, så kom der besked fra havnekaptajnen, den tyske havnekaptajn, om ikke redningsbåden ville sejle ud og prøve på at bjerge nogle af de folk. Og det gjorde vi så. Og da vi så kom ud, der så vi, der lå en gummibåd, eller en gummiflåde, et stykke vest fra havnen her. Og der var to mænd, der klamrede sig til den flåde. Og vi sejlede hen og fik dem samlet op. Og samtidig så var der en mand, der var drevet ind på, han havde redningsbælte på, og han var drevet ind på stranden, og han var der en lille smule liv i, da han kom ind. Og så fik vi altså de her to mand samt op, de var levende nok. Men det viste sig så bagefter, at de to mand, det var slet ikke nogen fra flyvemaskinen, det var nogen fra den redningsbord. De har sat en gummi, de har været ved at sætte en gummiflåde i vandet, og så har de fået sø over, og så var gummiflåden gået i vandet, og der var to mænd gået med dem. Og så skulle man synes, det var en let sag for redningsbordene at have bjerget de to mænd, men de gjorde de ikke, de lod dem bare ligge, så sagde de ja. Så det var altså dem, vi var ude bjerget. Jo, men da I bjerget dem, der gav der våg, der var de også helt inde i broen. Ja, de var helt inde, helt inde i på revleren der, lige vest for havnen der. Det var faktisk en meget dramatisk situation for dem. Ja, dem på flyveren der, jo, de kravlede op på halen, var så længe der i hånds der. Ja, men det gjorde de, men flyvemaskinen der drev forbi havnen, der var temmelig frisk vind af vesten. Og der drev forbi havnen, og der var altså, vi sagde nu, så med båden igen, der var været de her to mænd. Og der fandt vi flyvemaskinen, og der var en mand ved den, men han lå altså i vandet, og han var under vandet det meste af tiden. Han var virkelig ind i noget togværk, og vi fik ham op i redningsbåden, og fik ham med i land. Men han var altså død, så han blev også afleveret til tyskerne. Den mand, der var drevet ind der vest for havnen, han var som sagt levende, da han kom ind, men han var der nu med her af det omgang, at han havde gået igennem. Og tyskerne, de begyndte på at skulle kalde liv i ham igen, men det endte med, at de fik liv til af ham, så han døde. Ja, det kan jeg håbe for at sige med, at vi blev det enige om, det var dem, der havde taget liv af. Ja. Men der blev der uddelt en del medaljer. Ikke medaljer. Der blev uddelt sådan et diplom til hver af dem, der havde været med. Men det var jo ikke sådan noget, man var særlig stolt af. For godt nok indsatsen, der blev gjort for redningsbåden her, der var god nok. Der var ikke noget at sige det. Men når vi så kom i land, så skulle vi jo høre, at vi havde været med til at hjælpe tyskerne. Så det var ikke noget, der vi var særlig interesseret i. Og der blev sagt, som det også var rigtigt, at hver gang vi bjerger en tysk flyver, så risikerer vi, at næste gang han kom ud, så var han måske med til at slå englænder eller fiskere ihjel, når de lå ude på havet. Og det var vi jo ikke så særlig begejstret for at hjælpe tyskerne på den måde.
men nu er det jo sådan med redningsvæsenet, at det er jo ligesom, ligesom for eksempel Røde Kors, at man tager ikke af hensyn til venner eller fjender. Og det har vi også over til det. Der skulle ingen hensyn tages der. Og så må man jo sige, at tyskerne jo egentlig i enkelt tilfælde her viste os, at de også kunne have det sindelag. For vi jo også at se efter en engelsk flyvemaskine, der var faldet ned. Nu fandt vi altså ingen, for der var antaget nok sunket, men altså vi fik besked på, at der var en engelsk flyvemaskine, der var faldet ned 10 sømil nordvest af Hirsens, og den skulle vi ud på, om vi kunne være nogle af folken. Som sagt, vi fandt ingen, men vi kan jo der se, at de accepterede den tankegang, at vi skulle redde, enten det så var venner eller fjerner. Om to rundmålgaver, når det var altså livet af storskild, så skulle man så møde til, om det var. Og jeg kan lige stand høre nogle af de gamle fiskere dernede, som kunne have møde mod tyskeren. Og så der var så et par tyske soldater, der var ude og badet, der var ved at drukne. Det var da de første til at hen og hjælpe med at bjerge dem. Ja, det er jo ikke til at være med. Det er, altså hvis man ser nogen af i vanskelighed, så kan man jo være med at hjælpe dem. Det er så lige til, hvem så det end er. Men ellers, var der så noget med, som nu I skulle undersøge, som bor i Rensbåden, når I gik ud af havnen? Nej, det var der ikke. Men på den anden side, så fik vi en tysk soldat med. Vi skulle altid have en tysk soldat med, når vi var ude sejle. Og I havde tysker med? Han skulle passe på os, eller hvad han skulle, det ved jeg ikke. Han skulle i hvert fald garantere, hvad en slags garanti for, at det hele gik korrekt til. Når så I var ude og sejle om natten, blev fyret så tændt igen? Nej. Det gjorde det ikke, og det var jo det, der vanskeligt gjorde vores arbejde kolossalt. Og når vi blev sendt ud, så for eksempel at skulle gå 10 sømil nordvest af havnen her, for at finde nogen, der var i vanskeligheder her. Når vi så har sejlet den distance, som vi regnede med, at vi skulle, ja, så må skulle vi jo til at lægge sejl frem og tilbage for at finde vedkommende. Og så vi har sejlet i nogle timer, så har vi ingenting at have med. Vi har ingen fyr, ingen havnefyr. Og de eventuelle fartøjer, vi skulle se efter, de måtte ingen lys have. De havde bare nogle neddæmpe lanterner, som vi meget vanskeligt kunne se. Og I måtte heller ikke bruge projektøren? Nej, det måtte vi godt. Vi måtte godt bruge projektøren, hvis vi søgte efter noget i vandet. Så det måtte vi godt, og det gjorde vi også. Men det var meget, meget vanskeligt at orientere os, når ingen fyr eller noget vi havde at gå. Altså, vi havde hverken, dengang havde man jo hverken dækker eller radio eller nogen som helst instrumenter ude over en kompas. Så det var faktisk vanskeligt at orientere sig. Og vanskeligt at finde tilbage igen, når det skulle foregå om natten der. Når nu I var ude og assisterede fiskefartøjet, kom ind af kysten. Hvor andre er nogle af kyststrækningerne her, der var stopmænder i? Ja, det ved jeg altså ikke. Det ved jeg ikke. Og det var en stor strækning over det danske vestkyst, der var lå med stopmænder. Jo, altså minefelter. Ja, i strander. Jo, men der skulle vi jo holde os udenfor. Det var vi jo nødt til. Vi måtte jo aldrig sejle indenfor de minespærringer, der var. Og det var både øst og vest, der var det. Men I vidste så nok, hvor de var? Det vidste vi også, ja. Ja, det vidste vi. Men om den tysker, vi har med, han vidste, det var jeg klar over. Det gjorde han måske, for de fiskerne, der skulle sejle Nordsøen, de skulle altid have en tysker med til at lede dem igennem minefeltet. Og det måtte jo ind og være klar over, hvor minefeltene de var. Men Vi redder for øvrigt en anden tysker, også en gang fra en flyvemaskine. Det var her nordøst fra havnen. Der blev vi sendt ned, der faldt en flyvemaskine ned, og vi skulle ned og se, om vi kunne finde folk. Der fandt vi en mand, også en levende mand, som vi har med i land. Når nu I gik de strandvagter der, der måtte de også drukke færdig mange forskellige ting i på den her dag. Det gjorde jo ikke særens lettere, for det var jo altid med Pollandstorm, at vi skulle gå vagt.
Og det var også med Pollands dom, at minerne de drev ind. Så det var jo ikke farfrit at gå på stranden dengang om natten, især da. Men ellers så drev der mange andre ting, det gjorde der. Men det var nok særligt senere. I begyndelsen der var der en hel masse miner, der drev ind, men ellers så drev der mange andre ting ind. Men det var så efter, at vi var blevet forbudt at gå på stranden. Og det så ret hurtigt i begyndelsen og besætningen, at det blev forbudt? Ja, der var gået halvanden år. Det var om efteråret 41. Det var den 21. december, at den her flyvemaskine, den faldt ned op med fyret. Og det var umiddelbart derfør. Men ellers så vil jeg da sige, at i den redningsvæsen kunne der så nogenlunde uhindret udføre gerning der i den tid, det kunne der. Selvom der var mange forhindringer, det var der her med spærringer og med slukke fyr og sådan noget. Men ellers så fik vi da lov at sejle, det gjorde vi da. Og I har heller ikke noget døgn med at få brændstof? Nej, det har vi ikke. Det kunne vi bare, vi fik rekvisition til benzin, og skulle selvfølgelig holde nøje rensker med, hvor meget vi brugte, men det var der ingen problem med.